at her er det et trygt kom til, at vi får en ny børnehave ude på Ravnsborg herude, Regnbuen bliver bygget op derude. Vi får en ny hal, vi får en renoveret svømmehal, vi har en renoveret skole, som godt nok lige mangler på lavet 3 etape, men det er da klart, at hvis vi skal bakke op omkring det, vi ellers har besluttet på andre punkter, så skal der også være en overbygning her. Men det er ikke nogen nem opgave. Det er sikker på, at der skal nok blive meget diskussion om det. Ja, vi kan bare se perfekt videre dernede af. Jeg kunne så sige nøjagtigt det samme, som Finn lige har siddet og sagt, så der er jo nogen grund til at bruge så meget tid på det. Men det er jo nogle gange sådan, at der skal være 120 elever, før der kan komme en overbygning. Så det er reelt, som du siger, Finn, det er et kæmpe opgave, hvor hurtigt man kan få skaffet så mange elever, så der kan blive en overbygning. Men kan der arbejdes på det, så er jeg helt indstillet på, at der skal gøres en rigtig stor indsats for, at det kan lade sig gøre. Så er det nemt at sige, at vi går alle sammen hjem og arbejde på det. Men det er nok for billigt. Jeg vil sige, at der er et par væsentlige grunde mere til, at vi skal have en overbygning i Vig. En af grundene er, at kommunen har brugt 12-14 millioner kroner på at ombygge Vig skole med henblik på overbygning. De penge kan vi ikke bare lade stå til og lade spildt. Det næste er, at Vig skole har arbejdet de sidste 3-4 år på at lave en idrætsprofil. Det er lige ved at lykkes. Så er man ikke dagen før, at det går over målstregen, sige, nu stopper vi det her projekt. Derudover så ved vi, at i Vig skole, der går over ca. 59% af de potentielle elever. Vi har en mulighed for at få de sidste 41% tilbage på skolen. Og det er det skolen og skolebestyrelsen må arbejde på. Men give dem noget tid til at arbejde på det. Jeg tror også på, at det lykkes. Og hvis vi derudover får det projekt opstået, der hedder Vighallen, så er i det projekt er der også indarbejdet, at skolen kan udvikle sig som idrætsprofil. Ja, der har været skolestrukturdebat i gang i rigtig lang tid. Og der er kommet en politisk udmelding om, at der skal være 120 børn, for at man kan have en overbygning. Der skal være 75 for, at man kan bibeholde en skole. Det havde været glædeligt, at man havde fået den struktur på plads, inden man brugte de 12-14 millioner på Vig skole. For jeg er da helt enig i, at når man har brugt de 12-14 millioner, så er man også nødt til at finde ud af, om ikke også Vig skal være en af de overbygningsskoler, der skal være. Og jeg er helt enig med Finn i, at som det ligger på landkortet, så vil det passe fint, at der er 3 overbygningsskoler. Nykøbing, Vig og Asnes. Som situationen er i dag, så er der jo kun én by, eller et sted, hvor skolerne lever op til de 120 elever, og det er i Nykøbing. Så der var lidt politisk snit ind her, og man må ind og hjælpe og stimulere, så vi kan få det til at gå op. Jeg synes selvfølgelig også, at der skal være en overbygning her i Vig som Vig-borger. Jeg mener, at vi har rigtig mange gode ting at byde på. Nu har jeg selv været med til at starte et projekt sammen med Torben Møller og René og Henrik Bendiksen. Jeg tror, vi havde det første møde i januar i år. Prøvede at stille nogle ben. Og det gjorde vi, fordi at vi gerne ville tiltrække flere borgere. Fordi vi gerne ville noget her i Vig. Så er det jo synd, at der midt i hele kommer en rød regering, der tegner en start hen over landkortet og lige skærer Egebjerg og Smindrup væk for at fylde op et andet sted. Det er jo lidt mærkeligt, at vi får rigtig meget energi på skolen. Vi har lavet samarbejde med Egebjerg, og jeg ved, at idrætsforeningerne har brugt rigtig meget energi på at sammenkoble deres Smindrup og det er lidt en mavepuster. Jeg tror på, at vi kan tiltrække flere borgere med det projekt. Vi kan nå ud over os og tiltrække med folk dertil, fordi vi kan tilbyde dem et helhedsorienteret idrætsliv i familien. Men hvis vi ikke gør det, at det er kun startet fast, vi er nødt til at tiltrække borgere, for ellers får vi et problem også. Vi har ikke nok børn til at have de overbygninger, som vi gerne vil have. Derfor er vi nødt til at gøre noget. Det overordnede problem, det er at få borgere hertil. Ja, man kan, som også andre spurgte, her kan man jo spørge, hvorfor har man ikke truffet beslutningen før man laver ombygning og så videre. Det er selvfølgelig på grund af flertalsgruppens ansvarsforflygtigelse, at vi jo ligesom har lagt spørgsmålet over i et skoleomstruktureringsudvalg, som så skulle have klaret ærterne for sig. Det skete så ikke, og nu står vi så med aben, så at sige. Med hensyn til skolen i Vig, altså jeg synes, den har stor overlevelseskraft. Altså der er jo gjort meget for at profilere skolen i Vig, og med hensyn til at tiltrække nye elever. Og
man skal jo bare vide, at de andre skoler jo så også konkurrerer med hensyn til deres profil. Altså hver har deres speciale, og vi har jo stadigvæk det samme antal elever at slås om, og det er selvfølgelig et problem. Ombygningen af Vi gør så til et argument for, at Vi skole skal bevare sin overbygning. Det var måske nok en glidning af begrundelsen for, hvorfor man lavede ombygningen. Det var jo ikke for overbygningens skyld. Det er i hvert fald blevet belært om i Odsherred lærerkreds, at det var en fejlagtig måde at argumentere på, med hensyn til, hvorfor Vi var fremhævet. Men altså selvfølgelig respekterer det store arbejde, der er gjort for at gøre Vi attraktivt som fremtidig skole. Tak. Jeg tror, vi er nødt til at se det her med et overblik på hele Odsherred. Årsagen til, at vi er ude og arbejde med skolestruktur nu, handler jo om to ting. Den handler om et faldende børnetal, og den handler om en faglighed, som ikke er høj nok. Vi ved, når vi har set rapporter fra skolerne, så ligger det desværre ikke højt nok i faglighed, og vi kan også se det på vores unge, der ikke får en ungdomsuddannelse. Det er jo i virkeligheden det, der er årsagen til, at vi går ud og laver en ting nu. Så har alle partierne sagt, at vi vil ikke lukke nogen skoler, fordi vi tror, at skoler er en rigtig, rigtig væsentlig ting, også ude i, hvis vi skal have folk til at flytte til ud i de små byer. For mig handler det om, at vi får delt og kigget på vores børneliv på en ny måde. Den skolestruktur, vi har, den måde, man tænker skole i dag, er jo i virkeligheden 200 år gammel, og man har rigtig mange gange været inde og gøre tingene større. Jeg tror på, at vores små børn, de skal have en tryg opvækst. Derfor kan jeg rigtig godt lide, når vi laver samarbejde mellem skolerne og institutionerne. Og så når man bliver omkring 6. klasse, når man kommer op i 6. klasse, 7. klasse, så skal man op på en skole med en stor, høj faglighed. Vi har haft lagt de her ting ud til debat i skolebestyrelserne, og Henrik Bendiksen kom desværre tilbage og sagde, der er jo ikke nogen skolebestyrelsesformand, der vil komme tilbage og sige, ja, jeg har været med til at fjerne overbygningen på min skole. Det smadrer ærgerligt, for det er jo lige præcis sådan nogle ting som demokrati. At den enkelte skole ikke går ind og laver sig som en profilskole. Det er besluttet, at der skal være 120 børn, og det er også besluttet, at vi træffer en afgørelse i januar måned. Og før den er truffet, jeg vil ikke stå her og love, at det bliver vi, der får den. Ja, men jeg vil gerne gå ind, og jeg har jeres argumenter med, det har jeg hørt, men beslutningen bliver truffet til januar. Du må da have en mening nu. Det er den, vi efterlyser. Det er den, der bliver spurgt om. Ja. Og det har du så ikke? Nej. Okay. Jamen, det er jo et emne, som går meget på rundt omkring, både hos jer og hos os politikere. Det er svært. Vi har ikke alle de der mange penge, vi gerne vil have. Men jeg synes, og SF går ind for, at skolerne skal selvfølgelig være. Der skal ikke lukke skoler, hvis det på nogen måde kan lade sig gøre og undgå det. Og det med overbygningen, det må så komme an på, hvad vi har af muligheder. Det skal være sådan, at man på skolerne kan drøfte de her ting og komme frem til, hvordan får vi rokeret rundt på vores børn i området, så vi får nok. Det bliver spændende at se, men SF går i hvert fald ikke ind for, at der skal fjernes overbygninger, hvis ikke det absolut er nødvendigt. Tak for det. Jeg anerkender, at vi skal se lige. Det skal ikke koste vores børnetal. Det er vi nødt til at gøre et andet med. Det, som jeg ikke kan forstå, det er, hvorfor man tror, at løsningen er... Kan du ikke bruge mikrofonen, så vi kan høre sig ned? Undskyld. Er det bedre nu? Ja. Og vi vil med at holde den op. Det gør jeg så. Det jeg ikke forstår, det er, hvor man tror, at løsningen at forbedre skoler, der er løsningen så at fjerne medbestemmelse fra vores forældre. Og få vores forældre længere væk fra vores skoler, og færre forældre med i vores bestyrelser, i skolebestyrelser. I 2009
var Arne Mikkelsen med til at sammenlægge 3 børnehaver, Smindrup og 2 børnehaver i Vig. Og så startede det. Nu ser det endelig ud til, at vi får en kommunal børnehave i Vig og en privat børnehave i Vig. Det tog os 3 år at løse den ud. Og nu starter man forfra med skolerne. Har man slet ikke lært noget af, hvad der foregået tidligere? Det forstår jeg simpelthen ikke. Vil du svare på det, Gitte, eller skal vi bare gå videre? Jeg tror, det løser det op. Kenneth, du havde spørgsmål. Ja, det har jeg, fordi jeg synes, det er beskæmmende, at man gerne vil bosætning i det. Men nu skal det ikke ud over dig alle sammen. Men alligevel. Jeg synes, det er ærgerligt, at man gerne vil bosætning. Man vil gerne udvikle. Vi er i gang med at lave en fremtid og en udvikling, der baserer sig på, at det går frygteligt for os alligevel. Så kan vi da så godt sætte på lukke tingene. Hvis vi gerne vil udvikling, vi tror på, at den her hovedvej 21, som vi nu har snakket om, siden jeg var barn, og nu er den endelig blevet til noget. Nu er der så måske ikke nogen biler til at køre på den, eller hvad. Men vi laver noget infrastruktur heroppe, som ender her omkring Vig. Så er det også logisk i mine øjne, at man laver et tilbud her, der giver mening for dem, vi gerne vil have, der flytter til. Hvor mange byggemodede grunde er der i Vig? Det er et konkret spørgsmål. Og så har jeg et konkret spørgsmål mere. Gitte, hvor ligger Vig skole i forhold til det faglige niveau? Der var 2 konkrete spørgsmål til Gitte, og jeg tænker, at der har lyst til at supplere. Så bevæger jeg mig ned mod den næste spørger. Der er mikrofoner. Vi har absolut været stigende i faglighed inden for de sidste år, det ved vi godt. Jeg har det simpelthen bare sådan, at jeg vil ikke gå ud og stille mig op og sige, at nu lover jeg, at der skal være en overbygning i Vig. Det er faktisk ikke, det var altid meget imod, at nu lover jeg, at det er det, der kommer, og så står jeg om et halvt år og skal forklare, at det gør der ikke. Jeg har hverken sagt, at den er der eller ikke er der. Jeg har sagt, at vi træffer beslutningen i januar måned. Det er jo også noget med at kunne være en troværdig politiker, for hvis jeg nu stod og lovede jer i dag, at den lægger vi i Vig, og så viser det sig, at det gør vi ikke, så vil I alle sammen sige, at politikere lyver. Det er faktisk en af årsagerne til, at jeg ikke vil sige, at det er her, den skal ligge.